Så vil jeg lige vise jer en lille ting, I kan bruge til jeres RC-værksted. Det er den her holder her, og med den holder, der kan jeg sætte jeres olie i til jeres støtdæmper og differential og sådan noget. Der er plads til 7 olier i, og så kan den også lige dreje rundt. En lille fed ting til værkstedsbordet.